Julestjernen er et rigtigt blikfang, når den iscenesættes på en nyskabende måde. Den kan for eksempel hænge omvendt ned fra loftet. Det er ikke noget problem med en skyplanter. I første omgang skal du fjerne julestjernen forsigtigt fra potten. Overskydende muld eller jord kan rystes forsigtigt af eller fjernes med fingrene. Nu skal du forberede din skyplanter. Læg først lerindsatsen i potten. Den regulerer vandtilførslen. Derefter skal du anbringe julestjernen i potten. Nettet forhindrer, at muld kan falde ned, når planten hænges på hovedet. Isæt nu holderen, som holder julestjernen på plads i potten. Færdigt arbejde. Din skyplanter er klar til brug. Det er nemt at vande planten på grund af åbningen i pottens bund. Lerindsatsen forhindrer, at vandet rinder igennem.